næste generation er på banen. De er bedre. 2% lavere luftmodstandskoefficient. Stærkere. 5% øget vejgreb. Og hurtigere. 1,2% højere tophastighed. Til sommer. Forbered dig på det, der er på vej. Mere fart. Flere hestekræfter. Mere af alting. Hynet mister kontrollen! Han skrider ud! Fra Disney og Pixar. Du bliver aldrig den racerbil, du var engang. Du kan ikke stille uret tilbage, mester. Men du kan trække det op igen. Disney Pixars Biler 3 kommer i biografen.